Højslev fik station i 1865, da strækningen Viborg-Skive blev åbnet på Langå-Struerbanen. Højslev station blev nedgraderet til trinbræt i 1970, og den oprindelige stationsbygning blev nedrevet i 1974. I dag er der heller ikke meget tilbage. Et par billetautomater, cykelparkering, en stor parkeringsplads og et lille venteskur. Togoperatøren Go Collective har en afgang hver time i hver retning. Thank you.
sporet. Der kommer tog. Gå ikke over sporet. Der kommer tog. Gå ikke over sporet. Der kommer tog. Gå ikke over sporet. Der kommer tog.